Godmorgen. Hej. Velkommen til Martin og Dagnes World of Practical Jokes. En lille start her. Bager han har været en lille møgsvin i dag, så han får lige en lille overraskelse. Vi starter her med en practical joke, som vi kalder very fucking annoying. Stripset dynen. Stripset dyne. Fuldstændig så lægger sådan her om natten. Og så er det bare ned i masser af stripsår. Og så kan han jo ikke få lortet ud, når han skal bruge den. Det er første. Hvad har vi så? I morgen, når han skal have sin klamme kokkebukser på her, så når han lige at få den ene i her, så skal han have den anden i, så står han her, fordi den er den er strippet sammen. Så når han får bukser på, så når han har klippet den op, så skal han have fat i sin kokkejakke. Den er bare strippet fast heroppe, med bøjler hele lortet. Så har han fået den på, og så tænker han, nå, nu skal jeg have mine sko på. De er bare også strippet fast til læben her. De strippet sig fast til læben. Og så, ja. Så vi håber lidt på at få en pissesur bager hele dagen i morgen.